Ladies and gentlemen, velkommen til WWE 2K24. Det er Goldberg versus Roman Reigns. Jeg har downloadet Goldberg som sådan en alternativ karakter, en creator fighter, creator wrestler, og nu spiller vi altså mod Roman Reigns, som er den moderne wrestler, som har holdt bæltet i allerlængst tid. Lige nu får han en skovl i hovedet, hvilket selvfølgelig er super uheldigt, men det gør han. Altså, vi smadrer alle led i hele hans grimme krop, og det kan jeg lige så bare sige. Han har holdt bæltet i 3 år eller sådan noget, har endelig mistet bæltet til Cody Rhodes, men Roman Reigns har virkelig haft bæltet i lang tid. Det må man give ham. Okay, der kommer en eller anden fejemaskine uden foran min dør lige nu, så hvis I kan høre et eller andet, der går helt amok, så er det altså det. Au, vi løber faktisk væk fra Roman her, fordi han blev lige pludselig lidt sur, så vi skal lige have en pause her. Jeg tror, han blev sur over det med skovlen. Vi spiller Extreme Rules, fordi hvis nogen har undret sig over... Hold da kæft, den fejemaskine derude går amok. Oh my, kan I høre den? Hold da kæft. Hvis nogen undrer sig over, hvorfor der er en ambulance uden for ringen, så er det fordi, det er en ambulance match. Det handler simpelthen om at smide sin modstander ind i ambulancen. Jeg står lige og flexer her. Ja, yeah, baby. Fordi jeg kan. Det er det, jeg vil. For det er mit spil. Det er det, jeg lever for, Beppe. Uh-oh. Han kaster mig ud af ringen. Måske fordi han gerne vil have mig hen tæt på the ambulance. Kom nu op med dig, Goldberg. Op med dig. Nej. Nu skal du ikke hoppe ned på mig, det mener jeg. Jeg griber ham i luften og flækker ham. Hvor er det lækkert. Bro, jeg tænker faktisk, at jeg skal herop. Det kan jeg lige så sige, jeg skal herop nu. Man kan simpelthen gå oven på ambulancen. Det er sindssygt. Men så kom sgu da. Hvad vil du? Så kom, mand. Velkommen til, mand. Velkommen til. Kan jeg så ikke bære ham, eller hvad? Oh my god, hvordan kaster jeg? Han counterede. Nej, jeg vil ryge over. Instant recovery. Ej, please, ikke kaste mig ud over. Oh my god, det var ved at gå rigtig meget galt. Der lugter rigtig meget af brand lige nu, fordi det er ikke en fejemaskine, kaster. Nej, han kaster mig. Han lander på mig. Hvad fanden sker der? Imens der bare stinker af ild. Fordi jeg kan så fornemme, at det var ikke en fejemaskine, der kørte uden for mit hus. Det var sådan en brændemaskine, der har taget ukrudt på fortovet. Ej, du går fandme ikke op og gør det igen. Det mener jeg. Hvorfor er han så sindssyg? Jeg går ind i ringen. Han misser. Lækkert. Bum, slider ned og rammer ham. Fandme lækkert det der. Så kan han bare komme. Okay, nu har han skovlen. Det er ikke så godt. Det er faktisk... Jeg vil faktisk umiddelbart sige, at det er ikke super godt, når han har skovlen. Det skal vi lige passe lidt på med. Alright. Okay. Vi counter ham. Ja. Yeah. Hvad gør vi så? Lad mig også en gang. Vi flækker ham. Med skovlen. Ja, tak. Tag den skovl. Hvis der er noget, vi kan, ikke også? Så er det bare at svinge med en skovl, mand. Hvad ved han? Det var ikke... Okay, det var ikke meningen. Og nu har han skovlen. Prøv at høre. Det er unfair med skovlen. Ud med skovlen. Jeg går ud og ringer her. Jeg skal bare ikke være en del af det der. Han er lidt for sindssyg, faktisk. Han er sur. Vi takler ham. Fedt. Vi takler ham. Så her, der giver vi ham en hård massage. En rigtig hård massage. Vi skal have gang i et... Skal vi have gang i et lille spear nu, måske? Et lille spear. Skulle vi have gang i et spear her? Hvis man måske siger... Bum! Vi spearer ham. Troede jeg. Hvad fanden var det, der skete der? Er der replay på det her? Hvad fanden var det? Jeg tror, jeg spearede ham, men det var som om, han bare rejste sig igen. Hvad fanden var det? Okay. Så han går nu hen til ambulancen. Jeg tror, han åbner dørene, fordi han rent faktisk gerne vil til at... Okay, eller hvad gør han? Hvad laver han? Shit. Ikke en kendo-stick. Okay. Så der bliver eddermame taget nogle våben i brug her, men ambulancen mangler vi ligesom stadigvæk at få gang i. Her, hvor jeg får counteret endelig, så vi kan komme lidt i offensiven igen. Hvad med, hvis jeg bare svinger ham ind i ambulancen? Okay, det virker overhovedet ikke. Jeg elsker, at vi prøvede at kaste ham ud over ambulancen, og så ender det med, at vi bliver kastet ud over ambulancen, og han bare sådan smadrer os for sindssygt. Han får et spark lige i hovedet. Hvad med, at vi laver en finisher lige her, så vi smadrer ham lige uden for ambulancen, så han er sådan helt træt og dårlig. Og så kan vi åbne ambulancedøren og forhåbentlig finish den her kamp. Her kommer den. Goldberg's The Jackhammer løfter ham op i strakt arm, og så ned med ham. Boom. Vi kan ikke tælle ham 1, 2, 3. Det er ikke sådan, man vinder. Man skal vinde ved at smide ham ind i ambulancen. Han er stunned. Kom så, ind med ham i ambulancen. Ind med dig, Roman Reigns. Ind med dig, kom så. Vi har ham. Ja, hvordan får jeg ham ind? Han skal helt ind i ambulancen.
Oh my god. Okay, nu smadrer vi ham med døren og sådan lidt af hvert. Vi går amok. Vi har en finisher mere. Hvordan fanden får jeg ham derind? Jeg prøver virkelig at få ham derind. Længere ind med ham. Længere ind med ham. Okay, han counter. Det er godt der. Det er godt der. Hvad gør vi så? Nej, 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 nej. Nu får han også derind. Nej! Han sender mig ind i ambulancen. Det er noget rigtig lort der. Det er noget rigtig lort det her. Nej, nu er vi helt ind i ambulancen. Det mener du ikke. Det mener du ikke. Og vi kæmper, vi kæmper. Ud, kom så. Kom nu, kom nu, kom nu, vi skal ud af ambulancen. Vi kæmper alt, vi lægger alle vores muskler i. Ja, tak. Ja. Det var faktisk lige ved at blive en lille smule ulækkert. Vi fælder ham. Han er fældet. Og jeg tænker faktisk, det der skal til, det er måske, vi laver en finisher mere på ham. Vi skal bare have ham fuldstændig. Han counter lige vores finisher. Det er løgn. Det er simpelthen løgn. Han har lige counteret en hel finisher. Jeg tror, vi taber den her. Han smider os ind i ambulancen nu, og så er det GG. Okay, det er sygt heldigt. Han smider os ind i ringen. I stedet for ambulancen. Nu lukker han den igen. Hvad fanden? Er det måske lige så meget for at redde sig selv? For lige at få lidt pause på, måske. Det tror jeg, det er. En 4-stjernet kamp. Det gør det ret godt. Men jeg synes godt nok, han er sådan... Han er meget i overtal her. Nu får vi også lidt spær. Det er faktisk en finisher fra ham. Vi er fuldstændig stunned. Men han skal have os ud af ringen. Og nu har han jo spildt tid på at lukke dørene. Som måske var en fejl. Men altså, vi er fuldstændig færdige i ringen. Vi ligger bare. Kan ikke bevæge os. Og jeg er bange for det her. Det bliver det sidste, vi kommer til at gøre. Han grappler os. Han sender os ud af ringen. Yep, og nu har vi altså problemet. Nu har vi altså problemet. Han vil rigtig gerne have os ind i den ambulance der nu. Her har vi problemet, ladies and gentlemen. Vi counter. Vi counter ham fandme. En vanvittig counter her til allersidst. Kan vi få ham sendt ind i trapperne her måske? Det kan vi. Okay, vi får lidt kontrol igen her. Han er også træt, det er slet ikke det. Sender ham ind i barrikaden her. Bum. Vi sender ham faktisk over barrikaden. Nu går vi altså rundt blandt publikum og slåsser. Det er vanvittige scener, vi ser her. Kom så. Ind i stålet med ham. Eller hvad det her er. Åh, han counterede os. Det er ikke så godt det her. Vi counterede ham. Han counter mig igen. Det er det bare counter på counter på counter. På counter. Oh my god, vi står bare og counter hinanden. Han counter mig. Ja, okay, nu er vi på den, nu er vi på den, nu er vi på den. Jeg er stunnet, jeg er stunnet. Han tæver os bare igennem publikumsrækkerne her. Og nu tror jeg så, det er det, han har kæmpe overtag her. Vi er så træt. Vi har taget for meget afstraffelse. Jeg prøver at se, om jeg faktisk kan gå væk fra ham nu. Jeg vil ikke mere. Jeg vil gerne ind til ringen igen, tak. Han er simpelthen for hård ved os. Vi går ind i ringen igen. Vi skal have en pause her. Han tæver os jo igennem hele arenaen. Måske vi kan lokke ham ind, og så overraske ham. Lige nøjagtigt. Lige nøjagtigt. Det er det, der jeg kan lide. Og her kommer der faktisk en finisher. Den her gang skal han bare ikke counter den. Please ikke counter den. Op med ham. The jackhammer. Jeg tror, vi rammer den her lidt, synes jeg, men... Han er fuldstændig smadret. Det kan godt være, vi er træt. Men det er han fandme også nu. Han er stunnet. Vi vil have ham ud af ringen her. Bum. Fortsætter med at tæve ham. Han er helt rød også. Han er faktisk mere rød end vi er nu. Hvad angår sådan skader på kroppen. Jeg har lidt problemer med at få ham ud her. But you know what? Det er okay. Rap. Vi bærer ham ud. Jeg er ikke helt sikker på hvordan man. Okay. Oh my god. Hvad? Hvad? Hold da kæft. Vi powerbombede ham ud af ringen. Det er også en måde at få ham ud af ringen på. Nu skal den være der. Please, ikke counter mig. Nej, han sparker også væk. Det var lige nøjagtigt her, han ikke måtte counter mig. Nej, og så powerbomber han fandme mig udenfor. Okay, han laver lige en revenge powerbomb. Han powerbomber mig ind i bilen. What the fuck? Det er fandme løgn, mand. Og nu lukker han dørene. Vi er så på den her. Kom nu. Han powerbombede mig ind i bilen. Så I det? Det var vanvittigt, det mener jeg. Han powerbombede mig ind i bilen. Fuldstændig vanvittigt. Men vi kommer ud igen her. Vi kommer ud igen.
Og nu skal vi simpelthen have ham ind i den ambulance der. Vi kaster ham op. Ned med ham. Viser vores enorme styrke. Og så tror jeg altså, det vil være nu. Nu skal han ind i den ambulance. Ja. Og så skal vi have ham helt ind. Helt ind i ambulancen med ham. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan jeg får ham så langt ind. Han var god til at få mig helt ind. Oh shit. Oh shit. Nu grabler han. Ej, han var ellers... Vi havde ham ellers. Vi havde ham ellers. Han finder noget under ringen her. Det kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Ej, et baseball bat. Oh my god. Mener du det? Han har et baseball bat. Mener du det? Han spærer os. Vi har tabt den her nu. Vi kan ikke holde til flere spærs. Vores maveregion er fuldstændig smadret. Han har ramt os i hovedet med et bat. Vi gjorde virkelig, hvad vi kunne i den her ambulance match, ladies and gentlemen. Men nu, Roman Reigns. Prøv lige at se ham. Han powerbomber os igen. Sit up powerbomb. Vi gjorde, hvad vi kunne. Ej, du skal ikke gøre det en gang til. Det mener jeg. Vi gjorde, hvad vi kunne. Jeg gider ikke engang bruge instant recovery, fordi jeg vil hellere gemme det til, hvis vi rent faktisk får et angreb mere ind på ham, så kan vi bruge alt vores... På et sidst... Vi tager en instant recovery nu. Det gør vi. Vi bruger sygt meget... Mange af vores ressourcer på et instant recovery, så vi kan komme i angreb igen. Vi har måske en lille chance her. Sender ham ud til publikumsbarrieren. Smækker ham op af den. Bum. Lige i hovedet. Vi har en lille chance her. Vi har en lille chance her. Han undviger. Vi counter. Lander på ham. Vi tager battet. Han undviger. Vi rammer ham med battet. Det er nu. Nu skal han hen til ambulancen. Det mener jeg. Så er det nu. Han er eddermame gennem tævet ham her. Vi skal have ham hen til ambulancen. Og det er nu. Ja tak. Så skal vi have ham op, og så skal vi have ham smidt ind i ambulancen, mener jeg. Så skal vi have ham op. Ja. Ah, han counter med det samme. Just too strong, too fast, too nasty. Vi har virkelig svært ved at få styr på af Roman Reigns. Men det kunne godt se ud som om, at vi nu kommer ind i, hvad der vil svare til en rigtig skidt situation. Og så er det så her... Kan han godt få os helt ind? Jeg har lidt svært ved at vide, hvordan han vender os om. Og kaster os. Og nu er vi inde i ambulancen. Og ladies and gentlemen, næsten 5-stjernet kamp. Vi gjorde, hvad vi kunne. Jeg kan ikke holde dørene åben. Roman Reigns er vinderen. Han lukker ambulancen, når den kører væk med mig, GG. Og jeg kan simpelthen kæmpe videre. Oh my god. Jeg kan kæmpe videre. Den er ikke tabt. Hvad sker der? Instant recovery. Det går endnu. Vi gør, hvad vi kan. Jeg har faktisk en finisher til ham. Jeg har en finisher, jeg kan bruge. Okay, nu laver vi noget taktisk. Vi går ud af ringen nu. Han har en stol. Det er ikke så godt. Vi går ud af ringen her. Så kommer han med stolen. Vi flækker ham. Bærer ham. Prøv at se her. Nu tager vi ham op. Vi carrier ham. Oh, vi kastede ham bare ind. Så skal vi have lortet lukket. Kan vi vinde den her sådan helt på bagkant? Han har været så meget foran. Jeg kan slet ikke. Han er slet ikke skadet nok. Han er slet ikke. Eller er han? Han er skadet nok. Vi gør det fandme nu. Nu flækker vi ham. Ej, han kom ud igen. Jeg troede, vi havde ham. Det her, det er årets kamp, det mener jeg. Vi får ham ned igen her. Og hvad kommer der nu? Der kommer kampens sidste finisher. I know it. Nu er den der. Kampens sidste finisher. En jackhammer mere. Han er stunnet. Det vil altså sige, at han ikke kan gøre en skid. Han er fuldstændig stunnet. Nej, jeg kommer til at kaste ham den vej. Nu er det nu. Kan du komme ud med dig, mand? Nu er det nu. Powerbombet to the outside. Nu er det sidste gang, det mener jeg. Ind med ham. Kaster ham ind. Vi lukker dørene. Du kan fandme godt glemme det. Du kan godt glemme det. Nu skal vi bare lige ramme rigtigt her. Hvad starter den med? Hvad står der? Firkant? Trekant? Kom så. Vi skal ramme ud. Ja, kom så. Kom nu. Vi lukker den.
Please ikke kom ud, please ikke kom ud, please ikke kom ud. Woo! Ambulance match done. Vi fik endelig lukket det møgsvin af en ambulance. Og dermed er kampen afgjort. Goldberg vinder ambulancekampen. Nice. Kør den væk. Kør den væk. Ikke verdens bedste Goldberg, men det er godt lavet. Det er fint nok lavet. Hvis Creator Wrestler er det bedste, vi kan få. Hvis ikke vi får en original Goldberg. Jamen så let it be. Let it be. Det var nice, det der 5-stjernede kamp. Kamp nummer 2. Endnu en one-on-one med special rules. Det er en casket match. Ligesom ambulancen, så kan I nok allerede regne ud, at man kan ikke blive talt ud her heller. Man skal altså smide den ned i kisten. Jeg går ud fra, at controlsene er cirka de samme, men jeg har aldrig prøvet det før i sådan et game her. Vi spiller Kevin Nash, a.k.a. Diesel, mod Umaga. Det skal nok blive godt. Boom. Vi ligger godt fra land her. Hold da op. Ja tak. Stamper lidt på ham, bare fordi vi kan. Træder lidt på ham her med vores lange ben. Ja tak. Bra. Stop med at ligge ned. Nu kommer du herop, og så vil jeg lige vise dig, hvad Big Sexy, som mit øgenavn er, is all about. Og hvad er all about? Big power moves. Okay, han countered. Det var ikke så godt. Det var ikke super godt. Nu tror jeg faktisk, jeg får en lille smule pryl her. Men det er okay. Det er okay. Vi er ikke tabt nu. Uh-oh. Jesus Christ. Han er også rimelig stærk. Det må man give ham. Au, for satan. Okay, nu står det lige sådan med helbred i hvert fald. Okay, vi mister begge to. Han er hurtigt op på benene igen. Han trækker mig hen til ringetåret. Hvad gør han nu? Han kaster mig. Oh shit. Han kaster mig på kisten. Vi står fighter på kisten lige nu. Ej, hvad sker der? Han slammer mig på kisten. Og han skubber mig simpelthen ned ad den. Det er det mest disrespectful, jeg nogensinde har set i mit liv, det der. Hvad finder han nu? Finder han et våben? Ej, det vil jeg ikke finde mig. Det gør du ikke. Det gør du simpelthen ikke. Right. Det eneste, der bruger våben omkring, det er mig. Det troede jeg i hvert fald. Kom her. Kom her, kom her. Han dodger det første slag. Og det andet slag er han åbenbart gennemsigtig. Jeg kan ikke ramme ham. Hvad fanden sker der? Det var virkelig weird, jeg ikke ramte det andet slag. Nu har jeg en stolen. Det er ikke så godt. Vi banker ham ned i jorden. Der er stadig ikke en, der har fået et ordentligt chair shot ind. Men her kommer den. Boom. Lige i hovedet. Jeg kan lide det. På benet. På ryggen. Au. Okay, han fik os ned der. Men hey, vi fik et chair shot lige i hovedet af ham. Det er godkendt. Og nu kaster vi lidt rundt med ham, bare fordi vi kan. Lækre sager. Vi skal have ham mørnet godt op, så han er klar til kisten. Hvad med, at vi bare kaster ham ind i ringstolpen her? Boom. Hans hoved, det har det ikke sådan super godt. Og det kan vi godt lide. Det skal bare smadres, hans hoved. Hvad med kommentatorbordet her? Ind i det også. Ja, tak. Og så lige op med dig. Fordi nu skal du ud og flyve en lille tur. Boom. Lækkert. Okay, han var sygt hurtigt op. Jeg tror, han har det der quick recovery på. Og nu er det så ham, der har overtaget. Men det er kortvarigt. Vi counter med en skalle. Kæmpe støvlig ansigt, han flyver ud til kommentatorbordene. Og her er hende tidstageren hernede i bunden af billedet. Vil hun hilse på ham? Vi kan sende ham ind til hende. Jeg er pisse ligeglad. Han får bare nogle tæsk herude. Hold kæft, vi gennembanker ham. Boom. Altså, det er godt nok nogle seriøse tæsk, han får her. Lad os komme lidt væk herfra. Lad os nærme os kisten lidt, for jeg synes jo, vi har banket ham rimelig godt her. Så lad os komme lidt nærmere kisten. Vi har stolen i hånden. Vi stalker ham. Han dodger det første slag, men det andet slag. Og det tredje. Ah, men nu er det helt gik for ham. Vi gennemsmadrer ham jo. Han fanger vores ben her. Han counter os. Det er vi ikke sådan super glad for. Hvad er Kevin Nash's signature move? Det er jeg faktisk meget i tvivl om, hvad det er. Han sender os ind i barrieren nu. Nu går han hen til kisten. Måske han går hen og åbner den. Yep. Uh-oh. Han kommer løbende. Vi går ind i ringen. Vi vil ikke have nogen problemer, tak. Vi går ind i ringen. Vi skal ikke nyde noget. Vi skal lige komme os her. Vi skal lige have været. Vi brænder et kæmpe vildt slag.
Boom, clothesline. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvad er hans signatur, når man bare står foran ham. Okay. Det er jo sådan til at finde ud af. Så prøv at rejse ham op her. Vi har nemlig signature. Hvad er det så? Det er bare et kæmpe slag, eller hvad? Okay, sygt nok. Nu har vi så en charged finisher. Det er hans finisher, hans sidste move. Please ikke counter den. Ja tak, det er Jackknife Powerbomb. Verdens største powerbomb fra en af de højeste wrestlere nogensinde. Oj. Og når man vejer så meget som Umaga gør, så rammer man modden rigtig hårdt. Nu synes jeg jo, vi skal til det. Vi skal til ham her ud af ringen. Jeg ved, om vi kan smide ham ned i kisten. Jeg synes, vi skal give det et skud i hvert fald. Oh my god. Nej, han countered. Jeg ville så gerne have smidt ham ud i kisten. Og han dodger et angreb også. Hvor er han vild, mand. Han laver kæmpe comeback på os her. Han river os i håret. Det er uretfærdigt, når han ved, vi har det der lange hår. Så er han gang i, mand. Han står og blærer sig. Det er måske lidt farligt. Han har en finisher. Det er faktisk ikke super godt, han har en finisher. Oh my god. Nu smider han også i kisten. Eller hvad? Au for satan. Nej, nej, nej. Nu, hvornår skete det her? Jeg troede, vi var foran. Hvornår fanden skete det her? Ej, nej, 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 nej. No way. Jeg er meget friskere, end du er. Jeg er meget friskere, end du er. Der er simpelthen no way. Jeg er meget mere frisk, end du er. Det kan du altså ikke. Det er lidt for tidligt, det der, vil jeg mene. Boom. Okay, vi har overtaget igen her. Smækker ham ned her. Boom. Det er vores tur til at smide ham ned i den kist. Han er virkelig slidt i forhold til os. Han er virkelig slidt. Så lad os få ham ind i ringen. Vi var så tæt på at smide ham i kisten, men så counterede han. Det sker jo. These things happen. Jeg tænker, at vi først lige smider ham ind i ringhjørnet. Så vi kan få et stort move mere. Jeg rammer så overhovedet ikke ringhjørnet. So be it. Oh! Ja tak. Lad os få lukket den kist. Hvordan gør jeg det her? Er det så close? Nice. Ja, så kæmper han selvfølgelig imod, det er klart. Han er heller ikke så... Altså, vi kan godt lige flække ham med en finisher mere i hvert fald. Ja, han kæmper rigtig godt tilbage her, det gør han. Åh, okay, han er ude. Han skal smadre os mere. Han skal i hvert fald have en finisher mere, før vi kan gøre det der. Det kan jeg godt se. Men prøv at komme ind, så kan vi finde ud af det. Boom. Bulldog. Hedder det move. Og nu skal vi altså have ham kastet ned i ringhjørnet. Jeg vil rigtig gerne lige have et stort move på ham her. Et sidste move, inden vi forhåbentlig kan finish ham igen. Hold kæft, man kaster ham bare igennem ringen. Hvor er det lækkert. Det er altså noget lækkerier. Noget lækker sager her. Han counter os den her gang. Jeg prøver også at gøre det igen. Vi rammer ham først, heldigvis, med et move. Og slammer ham igen. Vi har næsten en signatur. Og vi har en finisher, så vi kan altså lave så meget pain på ham, at han... Altså, man skulle næsten tro, at han kunne lide det. Han counter. Det var det sidste, måske, faktisk. Nej, nej, nej. Hvad sker der nu? Åh, nej. Åh, kanonkuglen. Kødkuglen. Vi kan bruge instant recovery, men jeg vil hellere gemme det til næste gang, vi er on the offense. Vi skal bare lige have en counter her. Og det får vi lige her. Der. Jeg kan lide det. Kan vi lave den der signature på andre måde? Ja, men det er bare standing front, så laver han signature. Lad os lave den der signature. Hov. Oh shit. Oh nej. Nej, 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 nej. Hvad fanden? Nej, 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 nej. Hvornår skete det her? Hvornår skete det her? Der er... Jeg vil sige 0% chance for, han kan gøre det her. Det kan han ikke. Det kan han ikke. Hvad er det, han har gang i? Han skal jo først smadre mig. Jeg er alt for frisk til det der. Det kan han lige skal glemme. Okay, det gør lidt ondt, det der. Det gør lidt ondt, det der. Ej, nej, nej, ikke fra toppen, vel? Ej, nej, nej, hvad laver han? Jeg ved ikke, hvorfor jeg lukker kisten. Det var absolut ikke meningen. Hvorfor hopper han ikke? Det kunne være, han ikke kunne ramme mig derfra, måske. Det er virkelig weird, han ikke hopper. Nu går vi ind. Han er ved at finde et våben nu. Åh, nej. Er det et baseballbat, det der? Det er rimelig meget et baseballbat. Vi laver en signature på ham. Så kommer powerbomben. Det her. Han er stunt. Han får en finisher nu. Vi har ramt ham med den store right hand, så man... Ui.
ja, det her, det kommer til at blive så GG for ham. Jeg tror simpelthen ikke på, at han kan holde til den her smerte, som vi er klar på at popføre ham. Og vi smider ham ud over her. Vi kan faktisk charge finisher ham ud over. Nå, okay, vi kunne simpelthen tage ham fra carry over i en finisher. Okay, det er også sindssygt nok. Men vi skal ham op igen. Nej, han counter. Til allersidst counter han, lige da vi skal til at smide ham ud over. Og nu finisher han også. Åh, Simone Spike, som er hans finisher. Det er faktisk lidt et problemer her, vil jeg faktisk gerne sige. Wow, og vi er stunnet. Og han tæver os ud her. Vi kunne faktisk godt gå hen og tabe kampen her. Vi kunne faktisk godt gå hen og tabe kampen her. Han... Da vi ville smide ham i kisten, der counter han. Vi havde ham ellers for sindssygt. Vi har lige givet ham to finishers. Og så gør han det der. Hvad hvis vi kunne komme ind og få fat i battet? Ellers så finder jeg bare mit eget lort. Den er en skovl. Velkommen til. Der skal jo graves en kistegrav, ikke? Nu når vi har kisten. Den er en skovl. Velkommen til. Det er lækkert, det der. Okay, lad os få ham derovre. Ja. Man må vel også kunne smide ham i udefra. Ja, tak. Vi går lige amok her. Vi har en finisher mere. Skal vi seriøst lave en finish? Det her, er det den tredje, fjerde finisher, han får nu? En powerbomb mere. Der er no way, han counter igen her. GG. Ned med ham. Oh my god. Han er stunnet. Han er fuldt stunnet. Så det vil sige, hvis jeg kan få ham kastet i her. Hvad sker der? Han counter simpelthen. Det er sygt de tidspunkter, han kan counter på, mand. Lige når han er stunnet. Lige når vi skal til at tage ham. Så gør han det pis der. Nu kan han ikke counter igen. Det gør han igen! Der er simpelthen no way. Hvordan kan man counter så meget? Jeg kunne aldrig få ham finished. Hver gang jeg skal til at finish ham, counter. Kæft, hvor er han irriterende. Samoan drop udenfor. Au, på gulvet. Altså, ej, og baseball battet. Jeg counter. Og tak, fordi du ville hente battet til mig. Det sætter faktisk pris på. Jeg sætter pris på det. Prøv at rejse dig op. Jeg sætter pris på det. Okay. Oh, han laver sådan en cartwheel kick på mig. I den her 4-stjernede vanvittighedskamp, som fortsætter. Lidt endnu. Han ruller os ind i ringen og heldigvis ikke op i kisten. For jeg tror faktisk godt. Lige pludselig er vi altså også blevet rimelig smadret. Vi er ikke lige så smadret som ham. Men vi er sådan rimelig godt på vej. Han carry os. Hvad sker der nu? Uff! Med hovedet først. Vi laver instant recovery. Vi er nødt til at gøre et eller andet desperat nu. Vi skal simpelthen have overtaget igen. Vi chokeslammer ham her. Ja tak. Kæmpe move her. Chokeslam! Ja. Og jeg tænker faktisk måske endda, det kunne være nok. Hvis ikke han counter igen selvfølgelig, så kunne det her godt være nok. Ui! Ej, det er sindssygt, det der. Så skal vi have den lukket. Kunne det her være nok? Han er simpelthen slidt. Han har fået så freaking mange finisher. Luk den kiste, baby! Big Diesel. Han får den altså lukket, der. Endelig. Big Daddy Cool. Diesel, Kevin Nash. Sådan, man. Fik ind i lukket kisten. Og står han på den nu, eller hvad? Sådan der, man. Næsten en 5-stjernet kamp. Det var en syg kamp, det der. Lidt for tæt til min smag, men vi fik den. Okay. Måske den sidste kamp i dag. Vi spiller The Fiend Bray Wyatt, som desværre er ribbet, faktisk. Mega tragisk. Og vi spiller mod The Rock Rocky Dwayne Johnson. Vi spiller Backstage Brawl, hvilket... Jamen, jeg tør ikke tænke på, hvad der kan ske af ting, jeg ser herude. Kan man kravle op på de her enorme ting? Oh my god. Det her, det kan ikke være sundt. Det her, det kan simpelthen ikke være sundt. What?
Det her, det kan ikke være sundt. Har du tænkt dig at komme op, eller hvad, Rock? Han tager sig... Hvad kan han tage elevatoren herop? Ej, det er løgn. Okay, det er fandme sjovt, mand. Ej, det er sygt. Hey, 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 rolig nu. Ja, det var mig, der havde overtaget. Men jeg blev helt forvirret af elevatortrækket. Au, hovedet ned i stål. Det gør Nas. Vi counter heldigvis der. Elevatoren åbner igen. Seriøst, kære. Jeg kan ikke smide ham ud over her, vel? Der er no way, jeg kan smide ham ud over her. Okay, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Hvis jeg kunne, ville det være gagag. Det så umiddelbart ikke ud, som om jeg kunne smide ham ud over. Stop med dit lort. Ja, tak. Ned med ham. Alright. Det kunne være sygt, hvis jeg kunne smide ham ud over. Hvad med herover, hvor at, der er hul? Kan man smide ham ud over herover? Au. Ind i gitteret. Altså, for der er jo hul her ved trappen. Kan jeg det? Hvad sker der her? Kan jeg smide ham ud over her? Det kan jeg fandme ikke, mand. Øv. Det kunne være så sygt, hvis man kunne smide ham ud over her. Det burde man altså kunne. Det er fæsen. Det kan også være, det er bare mig, der ikke kan finde ud af det, selvfølgelig. Nå, men jeg tænker, jeg lige smutter ned, Rocky. Så kan du lige ligge heroppe og bløde lidt. Der er godt nok også langt ned. Det må jeg sige. Hvad kan man bruge? Er det en projektør, der står der? Kan man sådan gå rundt derude, sådan der flere steder, eller hvad? Hold da op, det er kæmpe. Wow, nu er vi simpelthen væk fra hinanden. Hvad er der så her? Kan jeg gå igennem her, eller hvad? Det kan være, han skal være tæt på mig, før jeg kan, måske. Åh, der kommer bare løbende lige ind i hovedet af mig og close-liner mig. Altså, der er nogle døre der, men jeg ved ikke lige. Hold da kæft, det kommer til at gøre næste her. Åh, igennem bordet! Au. Vil du ikke nok begynde at være lidt sød ved mig igen nu? Au. Jeg kan godt være lidt bange for, at Rocky han har den her. Jeg er simpelthen nødt til at finde ud af, om man kan komme igennem de her døre her på en eller anden måde. Det er ikke sikkert, man kan. Det er ikke sikkert. Men hvor er... Oh shit, et move. Okay, man kan gå herover. Det her, de filmer de der introer. Hold kæft, det er stort. Exit. Kan man gå den her vej så? Jeg ved ikke, hvordan man sådan skifter scene. Men det er nogle store... Er der en limo hernede? Masser Rocky. Er du klar på ting? Det kan være, jeg måske skal svinge ham derhen. Jeg tror godt, man sådan kan skifte altså et andet sted hen måske. Så alligevel. Kan man vist ikke. Det ser ud som om man godt kan komme ind her på en eller anden måde. Jeg ved det ikke. Han counter mig i hvert fald. Alright. Au. Stop med at tabe mig på betongulvet. Så lader jeg så instant recovery. Det er skidt på. Kaster lidt med ham her. Boom. Alright. Hvad kan vi ellers finde herude? Så der er simpelthen... Er det ikke en limo? Det er en bil. Der er herude. Kæft, der er meget, mand. Nu kommer han simpelthen løbende efter mig, kan jeg bare se nu. Wow, der holder ambulancen, som vi har stiftet bekendtskab med tidligere. Der er en exit her også. Der er noget bilværk. Jeg tror, jeg kommer til at dø nu. Han kommer bare løbende. Jeg kan næsten ikke se ham. Oj, han counter mig! Hovedet ned i asfalten. Au. Det er så Jordan, det der Rock. Au. Backstage brawl. Counter ham. Ray, jeg tænkte mig at sende dig ind i den bil. Han er for sindssyg med de counters der. Og han smadrer bare mit hoved ned i asfalten gang på gang på gang. Ray, sut på den her bil, mand. Sådan, lækkert, lækkert, lækkert. Sut på den bil, mand. Prøv se her. Hold da kæft. The Fiend, baby. Altså, vi har også lavet en del punishment til ham. Det er sgu ikke fordi, at han sådan er gået helt fri. Men jeg vil sige, vi har det ikke super godt. Vi skal bare lige have en counter her. Og så skal vi finde et eller andet, vi kan nok komme ud med. Okay, han slæber os her. Hvad fanden skal der nu? Nice. Kan man smadre ham sådan igennem forruden af bilen eller sådan et eller andet? Det ville også være så sygt, man kunne det. Man kunne i hvert fald ramme bagagerummet der. Det gasser.
Det er meget griner. Hvad skal man gøre derovre i forruden? Ind i bilen med dig. Oh. Hold kæft, mand. Vi tæver ham bare i den bil der. Så er den der. Climb. Det er jeg klar på. Skal vi klatre op på bilen? Okay, det prøvede jeg. Vi skal lige have ham lagt ned, så jeg kan kravle op på bilen. På en eller anden måde. Jeg kan ikke se, hvordan jeg gør det. Climb. Hvordan fanden gør jeg det? Der. Jeg kan ikke se ham dernede. Men jeg går ud fra, at jeg hopper ned på ham. Jeg kan ikke se ham. Nej, okay, han er oppe før mig. Der er ingen, der ved, hvad fanden der foregår nede bag den bil der. Okay, så er det min tur til at bare blive smadret ind i bilen. Vi har en charge finisher til gengæld, vi kan bruge på ham. Jeg tænker først ind i ambulancen med ham. Ej, han counter. Au. Okay. Vi skal til at bruge den finisher der. Men jeg går ikke ud på, at man kan tælle hinanden ud, så man skal knock hinanden ud. Det er et stopskilt simpelthen. Ej, det synes jeg ikke er i orden. Stop. Au. Du skal heller ikke tage kejlen nu. Du skal heller ikke åbne ambulancen. Det har vi været igennem, det der. Ja, det gider jeg ikke. Stop med dit pis. Brand, nu får du min finisher. Og så skal du holde din kæft. The choking is real. Winner. The Fiend Bray Wyatt. Han blev knockoutet. Han vil ikke mere. We got him. Det var sådan lidt lol. Jeg troede faktisk, at det kan selvfølgelig godt være, at der er flere ting, man kan interagere med. Det er nok bare mig, der ikke lige fatter det. Men det føles sådan lidt tamt faktisk, at tænke, man sådan kunne false count anywhere. Det er nok også backstage. Submission. Så skal man vinde med submission. Den kunne vi også godt tage. Så skal jeg være Sting. Det er også en, jeg har downloadet. Fordi han ikke er i spillet. Han har været i en tidligere WWE-spil, men han er vist ikke i det her. Ellers så har jeg bare ikke låst ham op endnu. Hold kæft, der er mange fighters med. Men jeg har downloadet ham som creator wrestler. Han er fra min barndom. Dengang Goldberg, han også for første gang var aktiv. Hvis jeg kan finde... Kæft, der er mange. Okay, er vi klar? Sting. Der er han. Hans finisher er nemlig et submission move. Hvem skal vi fight mod? Santos Escobar. Han er cruiserweight. Han burde vi kunne fyre rundt med. Han er en lidt lavere vægtklasse. Lav rating. Sting mod Santos Escobar. Det er godt lavet. Han er jo nærmest Sting ham her. Ja tak. Det ved man kan Stinger Splash. Det er sådan et, hvor han hopper hen i hjørnet. Det ved man kan det. Det kan jeg godt se, at man kan. Ikke sådan der. Det er sådan en ikonisk move. Stinger Splash. Og så jo længere tid kampen forløber, jo mere er hans make-up bare sådan mistet i ansigtet. Lad os lige se her. Okay, fair nok. Det var ikke lige det, vi gik efter. Okay, han er virkelig nem at tæve ham her. Han har så low rating. Sådan. Så jeg kan ikke lige lave et Stinger Splash. Men altså, jeg kan lave mange andre næste ting. Altså, se, hans finisher skulle gerne være Scorpion Deathlock. Altså, deres signature finisher. Ja, det er nemlig Scorpion Deathlock. Så det er submission, han finisher folk med. Samme finisher som Bret Hart, eller mindre. Hvis nogen kender ham. Nu får han rent faktisk lov til at indføre lidt angreb på os her. Det er vi selvfølgelig trætte af. At han skal til at gøre sådan noget. Hvorfor synes han nu også, han skal til det? Jeg troede kun, det var mig, der fik lov til den slags. Lidt flabet, han mener, han også har lov til at slå. Okay, så vi skal bare spare op til en signature. Man kan kun vinde med submissions. Som altså er greb. Sådan noget, hvor man for eksempel har en armbar eller et eller andet på ham. Okay. Op med dig igen. Jeg er klar på at kaste lidt med dig. Ja tak. Butterfly hooks. Smukt. Smuk Sting. Jeg kan lide det. Boom. Han er færdig, ham her. Skulle man lige gå top rope? Lidt high risk her. Hvorfor ikke? Ej, jeg misser leg droppet. Hvad fanden skal der for det? Flytter dommer. Han ligger simpelthen for langt væk til at kan ramme med leg droppet. Der!
kæmpe leg drop. Smukt. Jeg simler ham herind igen. Counter. Vi counter tilbage. Han kaster sig bare ned på jorden. Han er bare helt slidt. Han er slidt. Meget slidt. Boom. Ansigtet først. Han er så færdig. Ligesom jeg siger, han er så færdig, så counter han bare med. Vi har faktisk en signature nu. Lad os lige se, hvordan bruger man hans signature. Standing front. Standing front. Det er alt sammen standing in front. Yes. Hans signature plejer at være Scorpion Death Drop, men det er ikke sikkert, at de har lavet det her. Han begynder sgu da at have lidt offense her. Hvad sker der for det? Vi prøver at lave quick recovery, så vi kommer i angreb igen. Han tager os med det samme og kaster os ned igen. Ej, okay, det er noget rigtig skidt det her lige pludselig. Hvad fanden sker der? Nu brugte jeg min signature på at komme op hurtigt. Og det der så sker, det er, at han bare tæver os med det samme. Vi skal simpelthen have vendt den her kamp om her. Vi skal i offensiven igen. Og det skal være cirka nu. Boom. Han er helt færdig. Vi skal bare lige ind i kampen igen her. Vi skal nok tage ham. Det er 100. Yep. Tak skal du have. Så går vi lidt high risk igen. Han hopper simpelthen udenfor. Så tager vi den hele vejen ned. Det er vi ligeglade med. Leg drop. Hold kæft. Et leg drop. Må jeg godt lave finisheren udenfor? Det ved jeg faktisk ikke, om jeg må. Så går vi og smider min counter. Nice. Nice one, Santos Escobar. Okay, vi stamper lidt på os her. Au, au, au. Yep, counter. Close line. Vi skal faktisk tage ind i ringen nu, inden vi bliver talt ud begge to. Og så det bliver en draw. Hvordan er han opfører mig? Det der giver ingen mening. Nu skal vi søge ind i ringen. Skå mig ind i ringen, please. Ja, tak. Den er oppe ved 7 næsten, tællingen. Okay, kom så. Nice. Så på den tid, han gik ind i ringen, der kunne vi komme os. Og nu er vi bare klar og mega meget foran. Og nu har vi faktisk vores signature lige om lidt. Jeg glæder mig lige så at se, hvorfor min signature, de har givet ham, dem der har lavet ham her. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Han kommer hen til ringtåret her. Au. Okay. Fair. Han går high risk. Spændende. Au. Dropkick fra top rope. Det er sygt nok. Jeg synes faktisk, vi er lidt presset lige nu. Eller er det bare mig? Altså, jeg synes, vi er lidt presset lige nu. Han er virkelig i gang i den her. Han har momentum. Hold da kæft. Hvad sker der nu? DDT på The Apron, som man kalder det, hvor modden den er tyndest. Jeg tror, vi er nødt til at gå ind i ringen og få en pause her. Hvis vi har den mindste mulighed, så skal vi have ham op og lave vores signature. Ja, lad os forvent momentum. Signature kommer her. Som faktisk også er Scorpion Death. Nej, det er sgu da ikke hans signature, det der. Hvad fanden snakker du om? Okay, fair nok. Men lad os lave hans charged finisher, som er Scorpion Deathlock. Og det er en submission. Så vi gør sådan der. Og så er den der. Så er den der. Kom så. Han er stunned. Han er helt færdig. Scorpion Deathlock, mine damer og herrer. GG the submission. Ja, han taber ud. Det kan jeg ikke holde til det der. Han taber. GG submission win. Sting. Men lidt en fesen Sting, fordi hans signature, det var altså ikke det var ikke så god stil. Det skulle have været Scorpion Deathlock, hvis du spørger mig. Kan man søge på Stings egentlig? Jeg downloadede ham bare, fordi han sådan var en af de mest downloadede wrestlere i spillet, så tænker jeg, nå, ham tager jeg bare. Creation her, Superstar Online Community Creations. Det går, at man sådan kan søge.
Kan man det? Er der sådan en søgefunktion? Ja, det er der faktisk. Sygt nok. Nej, okay. Okay. Men man må ikke søge på navn. Okay, sygt. Men så kan man vist nok gå ind på Google eller YouTube, og så kan man finde en kode, tror jeg nok, man kan indtaste. Og så kan man finde wrestleren specifikt, tror jeg måske. Most downloaded har jeg kigget. Det her, det er most upvotes, altså dem, der sådan har fået flest likes. Af dem, der sådan er. Der er Sting. Det er så ham, jeg har hentet. Ja, virkelig en fed wrestler. Ikke så præcis med movesetsene, synes jeg. Jeg synes klart, Scorpion Death Drop skulle have været hans signature. Den har de... They got that one wrong. Her er også Sting. Kan man sådan se info omkring ham? Om det er en bedre Sting? Ja. Okay. For jeg gad jo godt se, om jeg sådan kunne se et eller andet info omkring ham. Ej, nu. Hvad siger jeg? Creator rank, overall. Nej, der står ikke rigtigt. Jo, her. Moveset. Signature icon splash. Det er Stinger splash. Og inverted DDT. Det er også hans... Det er også Scorpion Deathdrop. Okay. Så han har de rigtige signature moves om her. Det er lavet langt bedre. Så ham tror jeg lige at hente. Bare fordi det ser ud til at være en mere korrekt Sting. Sjovere Sting. Det er meget sjovt. Der er også sådan nogle, jeg tror også, der er lavet kendiser. Det skulle være sådan rimelig detaljeret, det her system til at lave ting, så jeg tror også, man kunne downloade alle mulige sådan Donald Trump og sådan noget. Kunne jeg forestille mig. De plejer at være ret detaljeret, sådan at det ikke kun er wrestler, men alt muligt andet, man også kan hente. Sjove ting og sager. Lad os lige prøve at se, hvad der ellers er. Nu går vi på side 3 her. Det begynder at blive lidt mere goofy. Så jeg... Mark Henry, Darby, der er måske ikke rigtig noget sådan specielt. Hvad hvis vi går hen i most recent? Bare sådan det, folk har uploadet lige for tiden. Er der noget goofy noget der? Der er simpelthen Ghost Rider. Ham kan I ikke se? Prøv at se. Det er sygt. Ghost Rider. Det er sejt. Er der ellers nogle sjove påfund, folk de har lavet? Mario. Okay, det er sygt. Ej, vi bliver nødt til lige at se, hvordan han ser ud. For han ser jo ikke sådan derude. Det kan han jo ikke. Vi bliver nødt til lige at se, hvordan han ser ud, Mario. Kæft, loading screen of death, man. Okay. Okay. Okay, we're at... Nej, ellers tak. Det kunne have været mere præcist, vil jeg bare lige sige. Jeg vil ikke kritisere det, men det kunne have været mere præcist. Det er det eneste, jeg siger. Det kunne godt have været lidt mere præcis. Det kunne det godt. Donkey Kong. Seriøst. Seriøst. Nu skal... Okay. Okay, sygt nok. Det er rent faktisk Donkey Kong. Det er crazy nok. Andre sjove påfund. Spider. Amazing Spider-Man. Okay, det er sygt nok. Amazing Spider-Man, det er faktisk griner nok. Kæft, det loader langsomt med de her creations. Hvad har vi her? Clitorious Rex. Det lyder lidt... sus. Paulina Bulldozer. Amy Ivard. Jeg tror også, der er rigtig mange sådan undergrundswrestlere, folk har lavet, fordi det skal være med i WWE, ellers er man ikke rigtig wrestling-fan. Et eller andet. Liza Fitzgerald. Finley. Ja, der er også mange wrestlere, der er lavet bare med andre tøjsæt. Så havde de et eller andet specielt tøjsæt på et eller andet dag, så havde de lavet wrestleren, dengang han havde det tøjsæt på. Nå, det ser ikke ud til det sådan. Er mere alt for gakket her. Hades simpelthen. Dark Web. Det er Venom. Det er sygt nok.
content by the creator, kan man så se, så kan det være, at han er sådan en dude, der har lavet alt muligt. Han har så kun lavet de to. Spider-Man og Venom. Okay. Man burde jo faktisk finde en eller anden creator, som har lavet nogle fede ting, og så bare gå ind og tjekke ham. Chances are, at de har lavet alt muligt fedt. Skal prøve at gå ind i most downloaded. Lad os se ham creatoren, der har lavet most downloaded. Han må være sådan en, der nærmest lever af det, der bare gør, han laver ikke andet. Lad os se. John Moxley. Content by creator. Lad os se, hvad han har lavet. Det var så sygt, det var det eneste, han har lavet. Og så er det bare den mest downloadede nogensinde. Evan Bourne, sagde man. Bret Hart, er han ikke med i spillet? Big E, Big Papa Pump, Scott Steiner. Er han helt seriøst ikke med i spillet? Han er... Fuck, han er sej, mand. Hvordan er hans fingre og så videre ser ud? Hvad fanden er det, der sker? Han har ellers de rigtige moves og sådan noget. Men hvordan fanden er det, tingene de flyver sådan på ham? Han ser sej ud ellers. Jeg downloader ham. Vi må se, om det kan noget. Tak fordi I så den her video, ladies and gentlemen. Husk at like. Vi ses i den næste.